Ja, Simon Kjær ender med at vinde 2-0 over Køben her i parken. Hvor vigtig er den sejr? Det var tre point, som vi skulle have. Synes jeg egentlig ikke, Køben har noget, som man kan byde på. De har selvfølgelig et par... De har en enkelt chance, men det bliver lidt en kombinationsfejl mellem Per og jeg, og det er en eneste, vi giver dem, og der er vi så heldige, at Per kommer ned og får reddet den igen, og Anders kommer godt ud, og så får vi et frispark, men ellers så har de ikke noget at byde på, og de skal egentlig bare have en snitter i dag. Hvis man ser bort fra de to danske scoringer, hvad var så forskellen på jer og Kypern? Jamen, jeg synes, vi spiller meget, meget flot fodbold i dag. Jeg synes, vi spiller bolden. Jeg synes ikke, vi kører nogen risiko. Jeg synes, vi virkelig viser, at vi godt kan spille bold. Også, vi får også fin plads i dag, og vi får egentlig også kørt nogle fine førstegangsafleveringer igennem, og vores kanter kommer ned bag deres forsvar, synes jeg egentlig, jamen med lidt tur, jamen, så er vi foran 3-0 i første halvleg, eller ikke tur, det synes jeg egentlig, vi skal være. Det er jo mere uheldigt, vi ikke er. Og så havde det nok været en helt anden kamp, og så havde vi jo formentlig også bare kunne blive ved med at køre på, og så havde de fået en ordentlig en. Men igen, det er det samme problem, som vi havde mod Island. Vi kan ikke rigtig få slå hul på byen, og så skal vi blive ved med at arbejde benhammerne hårdt for det, og når man kommer foran 1-0, jamen så kan man altid snakke om, at så er det bare en lille bagatell, der skal til, så står du 1-1, og så starter du egentlig forfra igen. Så det var vigtigt, Lorentzens mål til 2-0, og så er det selvfølgelig utroligt glad på Duncans vegne, at han kan komme ind og jamen altså, det viser bare, hvilken målnæs han har. Men ja, I brænder jo utrolig mange chancer, ligesom vi også gjorde mod Island. Hvordan er det at stå dernede som forsvarsspiller og se på den offensive del, brænde så mange chancer? Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal bruge. Frustrerende synes jeg ikke, er det rette ord. Men igen, altså, det man håber på det bedste, og når vi bliver ved med at få puttet den ind, jamen, så ved vi også godt, at det er et enkelt mål, jamen, så bliver det endnu sværere i vores ende. Så det er også utroligt ikke for vores forsvarsspiller, også for vores selvtillid og vores tryghed, at det mål, det kommer ind, fordi så giver det lidt frihed, og det giver også lidt mere flow i bolden, og det er vigtigt, at vi får det i anden halvleg, og så 2-0 mål, det er endnu mere vigtigt. I slutningen af første leg må Daniel Ark udgå med en skade, og du må skifte forsvarspartner. Hvordan synes du, det lykkedes? Jamen, ud over den ene kikser, vi lige har, kommunikationsfejl, så synes jeg egentlig, det går rigtig fint. Jeg synes egentlig, at Per og jeg spiller en god kamp nede i Portugal. Vi bliver straffet på nogle fejl, som Per og jeg egentlig ikke rigtig kan høre så meget ved. Så jeg synes egentlig, når Per og jeg spiller sammen, så synes jeg egentlig, vi har rigtig godt styr på det og har en god... god debat om ting, og måden han gør tingene på, og jeg gør tingene på, jamen det har vi 100% styr på, så det rørte mig egentlig ikke. Den næste udfordring i EM-kvalifikationen her, det er Norge i marts. Hvordan ser du på jeres muligheder der? Jamen vi ser så som nogle gode muligheder. Norge har fået en fantastisk start, og nu har de så ro på tingene. De havde regnet med, at de havde sat os fuldstændig af. Men det er måske også bare et spil for galleriet. De ved udmærket godt, at der er ikke noget her, der bliver givet ved dørene. Så der bliver fuld skrald på, og vi går selvfølgelig efter at vinde mod Norge, det hele sikkert. Du er det hele. Tak skal du have.